Nu er vi tilbage. Jeg er pædagogen Per, og det er den pædofile Karsten. Jeg er handicappet. Ja, det fik de at vide. Nej, ikke i video. Nej. Det kan vi gøre, når vi kommer hjem. Jo. Så kan Wuffe være med. Den nye Grand Noir. Den store. Næste gang så tilkalder jeg vagten. Ja, ham den store. Nu stopper jeg tilkalder vagten. Og melder dig til politiet. Jeg melder mig til min pædagog. Nej, jeg ringer til Sådan en hobby computer, Ja. der er designet med metal. Hej Morten. Kan du komme op til Karsten? Han er gået og græsæk igen. Ja. Hej. Karsten. Nu kommer han jo lidt. Nu sidder du og opfører dig pænt. pænt. Så opfører dig pænt, ikke? Opfører dig pænt. Jeg tror, det er ham, der er kommet. Nej, han opfører sig pænt. Nu kommer han ikke alligevel, fordi jeg selv opførte dig pænt.